50, 50, 50. 50, 50, 50. 50, 50, 50. 50, 50, 50. Så har vi rammet 50 abonnenter. Og ja, måske vil jeg belønne det med en giveaway, eller livestream, eller et eller andet. I hvert fald, vi skal lave en sketch i denne video, som bliver mega sjov. Glæder jer. Her er jeg sammen med Alfred fra TikTok. Hans TikTok-profil hedder Pause skærmen nu, hvis du gerne vil se, hvad han hedder, og gå ind på hans kanal. Og der kommer i hvert fald meget bedre content end Filmmotion. Nej for helvede. Jo, nej for helvede. Jo. Nej. Sådan der. Min kameramand kan desværre ikke fortælle navnet på, eller alderen, eller ID, eller sådan noget, for det er privat. Men lad os gå i gang med sketchen. Ej, prøv at se den flotte natur. Oh my god, den er bare skide flot på en skærm. Prøv, det er bare en skærm med natur på, så meget er det heller ikke. Okay, altså, slap dog ikke. Forlader du mig, hvis jeg ikke bliver gravid? Forlader du mig, hvis jeg ikke bliver gravid? Ja, selvfølgelig. Jeg er jo ikke gay. Altså. Jo, what's up? Hvad så? Jeg begynder at gå til taekwondo. Du kan ikke slå mig. Smikkel lort. Prøv at se, du falder over det. Jeg har mega meget hovedpine. Jeg har migræne, jeg har ondt i anklen, jeg har ondt i benet, ondt i nakken, og jeg er fucking træt. Jeg har kun sovet i 4 timer. Hvad skal du egentlig have til aftensmad? Jeg skal have spaghetti kødsovs, tror jeg. Jeg ved ikke helt, om jeg kan lide det. Skal du have spaghetti kødsovs? Det er jo mega lækkert. Jeg skal have svampesuppe. Har du set den her film? Frøken Smilas? Ja, den er mega god. Nej, den er mega lort. Ja, okay. Det er ikke lige tilbage. Ringenes Herre, den er god. Ringenes Herre. Nej, den er skide lort. Læg den tilbage. Den skal vi ikke se. Hvad er din yndlingsfilm? Min yndlingsfilm, det er den her Dirge her. Den er skide god. Den handler om styrmænd. What the fuck? Det kan godt nok være den der. Flyt dig, det er min video. Tak for 50 subs. Det var virkelig tak. Tak. Tusind tak. Og hvis I kommenterer på videoen, får I et shoutout. Og ja, det bliver bare nice. Tak. Vi ses.